Okay. Jo, jeg skal score Cecilie. Jeg ved ikke, om hun er til meget nytte. For jeg hørte i lørdags, der var hun der vist sammen med smaskytte. Hvad sker der for det? I er vanvittigt. Jo, okay, for jeg er slem når. Røv eller patter? Jeg tror sgu bare, jeg vil have Cecilie Taylor. Jo, okay. Er det allerede slut? Det tror jeg ikke var 1 minut. Så nu er du lidt kaput. Hvad sker der derovre? Jeg gør det lidt sjovere. Nu bliver det lidt gårdere, når jeg går bagover. Og jeg siger, Cecilie, vil du smage min pik? Den er hvid som vanilje. Jo, og det kan huske også på, det er lidt close. Men når jeg wanker hårdt, så kommer du sgu også hindbærsauce. Okay, det kan jeg sgu sige. Jo, jeg skal score den her fine ass pige. Jo, og hun er rimelig sød. Hun kan kun vælge mig. Hvem fanden gider på date med en jøde? Jo, okay, det kan jeg sgu sige. Så er den her del pludselig opdelelig. Jo, for jeg er en god nar. Jeg disler den jøde, og så pludselig er Victor Stevicki imod mig. Jo, okay, ja, jeg kan lide dig. Okay, jeg skal lige give dig en rimer. Jeg mener det her alvorligt. Flot pige, men lav noget larm, hvis Victor Stevicki i den nye musikvideo er fucking dårlig. Du har ret store arme, når du spiller guitar.